Hver dag hele året. Tænk stort, når du tænker småt. Prøv klassens eneste med 7 års garanti fra kun 87.899. Den nye Kia Picanto. Årets største lille bilnyhed. Nummer 9. Nummer 23. Nummer 23. Tænk, hvis en du kender vandt. Ja, husk at spille Lotto i dag, for på lørdag er der 10 millioner i puljen til et eller andet helt i dagen. Elsker du film? That is correct. Lej din film og nu også spil hos Lovefilm. That's amazing. Prøv i 2 uger uden omkostninger. Gå ind på lovefilm.dk i dag. Drømmer du også om flere penge? Nu behøver du altså ikke at drømme mere. Når du søger om lån hos Ikano Bank i september, skal du hverken betale renter eller afdrag de første 3 måneder. Ikano Bank gør det enkelt at låne til livet. Det har måske nok grebet op, så det har det. Men jeg er kun vicevært. Det skal jeg slet ikke gøre mig klog på. Jeg hænger dem bare op. Men det bliver ved, og det bliver ved. Det er ufatteligt. Der kommer flere og flere. Men der er det så... Ja, der er det min opgave at gå ind og være så rigtig kreativ og få dem op og hænge alligevel. Det skal vi nok finde ud af. Mm-hmm. 705.220 direktører. Det måske lige at stramme. Hjemme hos mig, der er der kun én. Det er rigeligt, skulle jeg hilse at sige. Hos Telmore behandler vi vores kunder lidt anderledes. Ja, faktisk behandler vi dem slet ikke som kunder, men som direktører. For hos Telmore sætter vi altid kunderne først. Så kom nu, sæt dig ned. Du kommer for sent. Nej, det er løgn, ikke cykling igen. Jeg holder ikke til flere mænd med fede lår i cykelshorts. Har du set dig selv? Har du set dig selv? Så, nu kommer skoletilbuddet. Som officiel sponsor ved VM i cykling giver vi dig lige nu et godt tilbud på en Octavia VM Edition med masser af ekstra udstyr. Du får Climatronic klimaanlæg, sportslæderret, sportssæder foran, metallak og meget mere. Og du sparer 28.500 kroner. Lad fornuften sejre til VM weekend fra kun 224.000 kroner. Skoda. Simply clever. Skat, henter du ikke lidt guf i skabet? Okay. Ned i skålen. Gør det selv. M&M's. Bring them all home. Og du kunne bare ikke finde en større skål, hva'? Hvad sker der i Danmark lige nu? Så mange virkeligheder. Der, hvor du ikke er. Steder, hvor du kunne tage hen. Mennesker, du kunne møde. Så mange forskellige eventyr. Og vi er altid på samme sted. Her ved din indgang til nye oplevelser. Kom billigere til oplevelserne med en weekendbillet over Storebælt. It's crazy how good I feel in my skin. Why? Because it regenerates better at night. Nu får du den nye Age Perfect Intense Nutrition Night. My skin keeps up with my busy days. Huden føles glattere. Firmer. Og ser strålende ud. You're gonna love it. And even sleep with it. Pro Calcium for strength and 10 precious oils. It's the little luxuries that make all the difference. Right, ladies? Age Perfect Intense Nutrition Night fra L'Oréal Paris. We're worth it. Så kom nu, sæt dig ned. Du kommer for sent. Ej, det er løgn, ikke cykling igen. Jeg holder ikke til flere mænd med fede lår i cykelshorts. Har du set dig selv? Har du set dig selv? Så, nu kommer skoletilbuddet. Som officiel sponsor ved VM i cykling giver vi dig lige nu et godt tilbud på en Octavia VM Edition med masser af ekstra udstyr. Du får Climatronic klimaanlæg, sportslæderret, sportssæder foran, metallak og meget mere. Og du sparer 28.500 kroner.
Lad fornuften sejre til VM-weekend fra kun 224.000 kroner. Skoda. Simply clever. Kom ind til Svanekøkkenet og oplev vores super lækre nyhed røget i. Her i White Line-serien. En ny fortolkning af det grebsløse køkken. Passer dette køkken ikke ind hos dig, så tag din køkkenplantegning med ind til os. Er dit køkkenprojekt helt umuligt, så det måske dig, der vinder et nyt og lækkert Svanekøkken. Hos Svanekøkkenet producerer vi individuelle køkkener, der kommer helt ud i krogene. Kom til køkkenweekend den 1. og 2. oktober. Svanekøkkenet. Livet er ikke så firkantet. Of course it was your fault. And there was so much more to see. Den klassiske Whopper er fuld af sprød salat, søde tomater og har en bøf af 100% rent oksekød. Nu kan du også få en For Real Angry Whopper med ar i onion rings og rasende jalapenos. Prøv en flammegrillet Angry Whopper eller en Angry Tender Crisp Chicken hos Burger King. Hvis du tør, taste this king. Hej. Vi har lige købt vores bilforsikring hos Codan ved at ringe på det her nummer. En af de gode ting ved Codan er, at vi kan få en lånebil, så vi kan komme videre, hvis der skulle ske noget med vores egen bil. Og hvis der ikke sker noget, så får vi penge tilbage. Ring 33 55 55 33 og få et godt tilbud. Codan, godt når der sker noget, og godt når der ikke sker noget. Bestiller du lige nu, får du også Codans unikke parkeringsdækning med i købet. Så skal du ikke betale en krone, hvis andre kører ind i din bil, mens den holder parkeret.